Hej og hjertelig velkommen til den her flow yoga træning, hvor vi skal igennem en masse dejlige øvelser, som gerne skulle give os en dejlig følelse i kroppen. Og du kan lave den her video sådan set hele dagen, men det vil især være rigtig god om morgenen, hvor du har brug for et energiboost, som den her video vil give dig. Og det skal siges, at du kan også være med, selvom du er gravid. Du skal måske bare lige være opmærksom på at have lidt ekstra plads i nogle af øvelserne, så måske tage fødderne lidt længere ud til siden, eller knæene lidt ud til siden, eller tage lidt flere små pauser undervejs. Og til den her video, der kan du bruge et par klodser, hvis du vil det. Du kan også bruge et tæppe. Og til den første øvelse, der kan du faktisk bruge en klods, eller en bog, eller noget, hvor du lige kommer lidt op og sidde, for at lade os komme i gang med den første øvelse her. Hvor du har knæene fremme, og jeg kommer lidt op i højden her, sætter fødderne ned, sætter en klods og et tæppe. Men du kan altså også bare sidde helt almindeligt nede på gulvet. Men det kan være, at du har brug for at komme lidt op i højden. Det kan blandt andet være godt for knæene. Men se om du kan sætte den her klods her, hvis du bruger den omkring halebenet. Og se om du kan rette dig godt ud. Ja. Og så skal vi lige lande til den her træning her. Og når du er klar til det, så må du meget gerne lukke dine øjne. Og du kan placere en hånd på hjertet og en hånd på maven. Og mærk din vejrtrækning, der bevæger sig op og ned. Og send lidt god energi rundt i kroppen på din indånding. Og forsøg at gøre vejrtrækningen dybere. Så du mærker, at du udnytter hele bevægelsen her af vejrtrækningen. Indånding og udånding. Slap af i ansigtet. Slap af i skuldrene. Og så må du tage armene ud til siden og løfte armene op på en indånding. Samle hænderne inden foran og ned foran hjertet. Få en udånding ned. Indånding op igen. Vi kører det her nogle gange. Udånding ned. Indånding op. Lad os lige tage den sidste. Og udånding ned. Placer højre hånd til siden. Og løft venstre arm op og få et dejligt sidestræk. Og fortsæt de dybe vejrtrækninger. Og forsøg om du kan strække lige ud til siden. Og skift rundt, så du løfter løfter højre arm hen over hovedet, og venstre hånd er placeret i gulvet. Åbner godt op, mærker strækket ud i armen. Og ned. Prøv vi at flette fingrene bag ved ryggen og få åbnet op i brystkassen. Du må læne dig lidt tilbage. Skuldrene godt tilbage. Fortsæt vejrtrækningen ned i maven.
Og vi giver slip og fletter nu foran. Så du sætter bare hænderne sammen her, og så prøver du at se, om du kan få bevægelsen om i skulderbladene til den næste øvelse her, så du skubber lidt frem. Runder i ryggen, i den øverste del af ryggen. Og så skubber du skulderbladene tilbage igen. Skubber frem. Indånding. Og udånding. Se om du kan holde skuldrene lidt nede. Ånding. Og udånding. Og løft op hen over hovedet. Og giv slip. Så må du komme ud af den her stilling her. Og videre rundt på alle fire. Du kan eventuelt bruge tæppet hver gang, at du føler, at dine knæ har brug for lidt støtte. Og vi varmer op med en cat-cow-øvelse. Hænderne lige under skuldrene. Bøj en lille smule i dine albuer. Kig frem, tag en indånding frem. Og en udånding, kig ind. Og det her, det er sådan en øvelse, man gerne bare må bevæge sig lidt rundt i. Man behøver ikke at lave den så mekanisk. Så måske har du brug for sådan lige at bevæge dig lidt mere, se om du kan få flere dele af kroppen med. Så det kan du gøre ved for eksempel at skubbe lidt frem og tilbage. Prøv at se, om du kan lægge vægten ud i dine hænder også, så vi får varmet vores håndled godt op. Spred fingrene ud. Bare hvad der lige føles rart her. Og meget gerne også lige bevæge din nakke. Stille og roligt fra side til side. Så prøver vi at lave bevægelsen lidt mere tilbage i hoften, sådan så du svinger lidt fra side til side her. Og varmet op i hoften. Super godt. Og du kan jo fortsætte lidt samme bevægelse her med lidt fra side til side. Og slut af i barnet ved at tage knæene ud til siden. Og stræk armene frem og tage en udånding ned. Og tager en indånding her på alle fire, og en udånding tilbage i hundestrækket. Og så bevæger du bare lidt den ene og den anden fod, så du tager hælen op og ned. Og så tager vi nogle små skridt. Du kan have sådan lidt bredde. Nogle skridt frem mod hænderne. Og rulle op og stå stille og roligt langsomt hele vejen op. Ha' lidt bløde knæ, så du bøjer lidt i benene. Og så tager vi et sving fra side til side, og vi tager højre arm ud og strækker, og skifter over til venstre. Så kan du føre den anden arm ind foran kroppen, og så svinger du bare fra side til side. Og vi tager den sidste. Og ned. Så prøver vi at
lave en lille mini-solhilsen, kan man sige. Vi kommer ikke hele vejen tilbage i hundestræk og ned i planken og så videre, men vi laver bare den første del. Og du kan prøve at følge med her, så vi tager en indånding op, løfter armene op, og så laver vi et svanedyk, hedder det simpelthen så fint, ved at tage armene ud til siden, skub tilbage i hoften og kom ned. Sæt hænderne på benene, indånding frem, kig lige frem, og se om du kan strække ud gennem ryggen, og udånding ned. Og så ruller du ellers op igen. Og det er vores lille mini-flow her, så det prøver vi at gøre igen nogle gange. Indånding op, udånding ned, skub tilbage i hoften. Indånding, kigger frem, udånding ned, ruller hele vejen op gennem ryggen, og det kan være, at du skal gøre det langsomt. Det er dit flow, du gør det lige i det tempo, du har lyst til. Så om du hele tiden kan få din vejrtrækning til at flyde mellem indånding og udånding. Indånding, kig frem. Udånding. Ned. En sidste her, samle hænderne ind, op foran hovedet og ned foran hjertet. Læg vægten godt tilbage på benene, og du bestemmer selv, hvor bredt du skal stå her med benene. Du kan stå helt smalt eller lidt mere som et squat. Og så lægger vi vægten tilbage i stolen. Så vægt ned i hælene, strækker armene frem, kigger frem. Og udånding tilbage, før armene tilbage, så du skubber frem og tilbage her. Og man må gerne bemærke det i benene. Før armene lige frem, og den her gang så tager vi et langt skridt tilbage med højre ben. Langt skridt tilbage. Du kan, hvis du vil, have et par klodser eller en enkelt klods til samme side. Så nu placerer du hænderne, begge hænder, alle de hænder du har, over til samme side. Kommer godt dybt ned i hoften. Så står vi i den her firebensøvelse, som er både styrke og smidighedskrævende. Den du kan forlænge lidt ud i ryggen. Hold den lige et par vejrtrækninger nu. Stille og roligt blidt, bøjer lidt i begge ben, skubber frem og tager bare et skridt tilbage med venstre fod, tager samme øvelse. Hænderne over til samme side. Og se om du kan skubbe lidt ned, dybt ned i hoften. Du både mærker smidigheden og styrken her. Indånding og udånding. Forlæng ud gennem ryggen. Et blødt bøj for at komme ud af den her øvelse her. Og sætter foden frem. Og ruller op gennem ryggen. Hele vejen op og stå. Tager en indånding op. Så tager vi lige det her svanedyk igen. Armene ud til siden. Og sætter højre fod tilbage. Venstre følger med. Og så skal vi prøve at lave hundestrækket nu, hvor vi løfter begge hæle. Så du tager en indånding op. Løfter hælene op. Og på din udånding skubber ned. Indånding op. Udånding ned. Indånding op. Og vi tager en sidste. Og
Og se om du kan synke så godt ned du kan. Det er ikke en konkurrence med at nå helt ned til gulvet. Så bare nå derned til hvor du kan. Løfter venstre ben op. I en trebenet hund her. Og så trækker du venstre knæ frem og sætter, sådan så du har knæet under hoften. Hvis du vil, så kan du have lidt støtte igen under knæet. Så løfter vi højre ben op. Og se om du bare kan pege tæerne ned her. Så prøver vi at gøre os lige i ryggen. Strækker venstre arm frem. Giver et lille kram omkring maven. Du behøver ikke spænde helt vildt op i mavemusklerne. Bare lige sådan en lille kram. Trækker højre fod frem. Og så står vi nu i en low lunge. Og så må du skubbe frem og tilbage her i hoften. Udånding. Og indånding. Så tager vi nogle små skridt ud til siden med højre fod. Sådan så du har et strakt ben ude. Ja. Men du må godt have en lille bøjning på her. Så benet ud til siden. Vi beholder venstre hånd nede her. Og så tager vi et kram omkring, tager højre arm rundt om overkroppen, og så løfter vi op, tager en indånding op. Lige kommer ind og giver dig selv et kram. Indånding op. Udåndingen. Ja. Og til næste øvelse, der sætter du venstre hånd ud til siden. Du kan blive stående her, men jeg vender mig lige rundt, så du kan se øvelsen. Så vi står altså på den her måde her. Benet ud til siden. Strækker armen hen over hovedet. Og løfter op. Og ned. Så du laver lige sådan en lille vindmøllebevægelse. Og så prøver vi at løfte benet op, så godt du kan. Stræk armen. Perfekt. Sætter foden ned igen. Sætter foden tilbage til der, hvor vi kom fra, så højre fod kommer frem igen i den her low lunge. Og så kan du stå her i din low lunge med knæet i hælen, i under knæet her til det forreste ben. Hvis du er lidt mere avanceret i yoga, så kan du bøje det bagerste ben. Sørg for, at vægten ligger foran knæet, og du ikke er for langt tilbage. Det er vigtigt, at du er fremme i hoften her. Og måske kommer om og tager fat. Og så vil man kunne mærke et internt stræk i forlov. Det vil jeg gerne skrive under på. Og ud af den her øvelse, vi kommer tilbage i vores firebensøvelse, altså med et strakt ben. Højre og venstre hånd over til samme side. Hold den lige et øjeblik. Og vi skubber tilbage i barnet lige et øjeblik. Og så gentager vi det hele til den anden side. Så vi starter med at komme
tilbage i hundestrækket. Og nu skal vi have vores højre ben løftet tilbage i en trebenet hund. Trækker knæet frem. Og vi står på alle 4 her. Så løfter du venstre fod op, spænder lidt. Et lille kram op i maven. Modsatte arm ud her. Vi får en lille styrkeøvelse. Hvis du ligesom mig har brug for nogle gange lige få en pause til håndledet, så kan du knytte hånden. Og sæt benet ned. Og nu fører vi venstre ben et langt skridt frem her. Og skubber frem og tilbage i hoften, nyder øvelsen. Fortsætter med at sende lidt god energi rundt i kroppen. Indånding op. Udånding tilbage. Så bevæger vi venstre fod. Det kan du bare gøre med sådan nogle små skridt ud til siden. Så vi har et strakt ben her. Så tager du venstre hånd, løfter op. Og fører venstre arm ind. Og bare lige krammer rundt. Indånding op. Udånding ind. Lige et par stykker endnu. Og ned. Så skal vi videre med højre hånd ud til siden. Og ligesom den anden side, så vender jeg mig lige rundt, så du kan se det, men du kan bare blive stående. Ja. Armen hen over hovedet. Og op og løft. Og svinger rundt her. Og så prøver vi at komme op på knæet, løfter benet. Holder den. Smukt. Hold den, hold den, hold den. Og vi kommer ned og giver slip. Bevæger foden tilbage igen, altså venstre fod. Og du kan blive i den her low lunge, eller du kan tage den her tak videre ved at bøje det bagerste ben, lægge vægten foran knæet. Og kom op og få det her stræk til forlov. Og ned igen. Så tager vi vores 4-bens øvelse. Hænderne over til samme side, strækker og holder den. Sætter knæet tilbage og puster ud barnet. Skub tilbage i hundestrækket. Små skridt frem mod hænderne. Og rul hele vejen op gennem ryggen. Tag en indånding op. Stræk armene hen over hovedet. Placer håndfladerne mod hinanden. Ned foran hjertet. Så skal vi prøve at lave en balanceøvelse. Vi skal lave
kriger 3. Så du kan gøre det, du lægger vægten over på venstre fod. Finder et godt sted at stå, og se om du kan klemme godt ned med foden. Og løfte benet tilbage, så godt du kan. Indånding frem. Stræk armene. Er den for svær, den her, så kan det være fint bare at sætte benet tilbage. Løft knæet frem og op. Og så prøver vi herfra at svinge tilbage med foden ud til siden til kriger 2. Ha' noget afstand mellem benene. Kom godt ned her. Hælen peger ind mod midten af den bagerste fod. Synker ned. Så tager vi en indånding op. Strækker. Op mod loftet. Udånding ned. Ned til låret. Indånding op. Udånding ned. Og så vender vi bare stille og roligt den bagerste fod. Og tager et langt skridt frem. Ruller op og står og tager en indånding op. Så ser håndfladerne mod hinanden. Vægten over på venstre fod. Gør klar til balanceøvelsen til den anden side. Finder en god måde at stå på her. Stå på, klem ned i foden. Overkroppen lidt frem og ned, benet op. Strækker frem. Før venstre ben op. Hold balancen her så godt du kan. Og så svinger vi tilbage med benet. Jeg vender mig lige rundt, så du kan se. Svinger benet tilbage. Synker ned. Så tager vi en indånding op, før armen op mod loftet. Hvis du står udenfor, op mod himlen. Og ned. Så du laver det her sving frem og tilbage. Indånding. Og udånding. Og vi kommer ud af øvelsen bare ved at trække benet frem igen. Indånding op. Placer håndfladerne mod hinanden. Udånding ned. Langt skridt ud med højre fod. Så nu står du på den måde, at du har begge fødder godt ud til siden. Men heller ikke så langt ud, at du ikke har cirka knæene over hælene. Så nu prøver vi at bøje ned. Trækker albuerne ind til siden af kroppen. Og giv det her lille kram om din mave igen. Og løfter armene op. Udånding ned. Indånding op. Udånding ned. Indånding op. Lad os lige tage et par mere. Super godt. Lad hænderne mødes ind på midten, fødderne. Og så skal vi ned nu og have lidt smidighed til ryggen. Så du kan sætte knæene i gulvet. Jeg skal nok vise lidt forskellige versioner af øvelsen, så vi alle kan være med. Hænderne på lænden til den første mulighed her. Skub frem i hoften, spænd lidt op i baller. Og åbne op i overkroppen. Hvis du har lyst til at komme dybere ind i øvelsen, så sæt
den ene hånd ned til benet, og et lille trick er, som jeg tit gør, hvis jeg synes, det er lidt langt ned, det er at få sat tæerne i gulvet. Og så tager du ellers fat omkring anklen og åbner op. Og det kan du prøve at gøre til begge sider. Og sidste mulighed, sætter begge hænder på anklerne og løfter op. Og stille og roligt komme ud af øvelsen igen. Godt. Så skal vi om på ryggen og lægge. Sætter fødderne i gulvet og løfter op i en broøvelse. Flet fingrene. Kig op mod loftet. Spænd en lille smule op. Og kom ned igen. Kom over på siden og kom op og sidde. Sæt fødderne mod hinanden. Og nu er vi ved at være nået til lidt udstræk her til sidst. Så knæene ud til siden. Løft op. Den her kan man jo lave på forskellige måder, så du kan have fødderne så langt ud du vil, alt efter hvor meget smidighed du rækker til i dag. Og herfra så sætter vi først højre fod ud og venstre fod ud. Måske en klods foran dig. Og løft op gennem ryggen, tag en indånding op og en udånding. Læn dig lidt frem. Og alt efter hvad du har mulighed for, så kommer du så langt ned du kan og vil. Hvis du er meget smidig, så kan du endda komme hele vejen ned med overkroppen og strække armene frem. Du vil være opmærksom, hvis du er hypermobil, at du ikke kommer ud i en yderposition. Gode vejrtrækninger. Du mærker, at ilten spreder sig rundt i kroppen. Og når du har fået strækkeligt i det her stræk her, højre ben ind, venstre ben ind, og så skal vi ellers bare om på ryggen og lægge. Ligesom da vi startede, så må du placere en hånd på maven og en hånd på brystkassen. Fødderne ud til siden. Luk dine øjne. Mærk din vejrtrækning, der flyder. Sådan lidt god energi rundt i kroppen. Og mærk, hvad den her træning har gjort i kroppen. Og se om du kan tage den her gode energi, du har fået skabt, med videre efter træningen.
brug den til resten af din dag. Træk armene ned langs siden. Og vi afslutter ved at komme over på den ene side og lægge. Og komme op og sidde. Indånding op. Du har nok åbnet dine øjne nu, og en udånding ned. Namaste. Tusind tak, fordi du var med til den her flow yoga træning. Og jeg håber, at du har fået noget god energi i kroppen, og du kan mærke, at du har fået brugt både noget styrke og noget smidighed. Og så håber jeg bare, at du får en rigtig dejlig dag. Jeg glæder mig til at ses til en anden træning.